Jeg er hjemme hos mig selv og bliver ringet op lidt før 10 og får at vide, at en lokal fisker i Præstø, han kl. 09.27, der har han fundet en død person liggende i havnebassinet i Præstø Havn. Jeg kommer gående hjemmefra, og så hopper jeg ombord i båden, ikke? Og så kan jeg se, at der ligger noget der hen i vandet lige. I krimisonen i aften vil vi kortlægge Sonajes færden de sidste timer, hun var i live, lørdag den 9. februar i år. Og vi bringer en helt ny oplysning om Sonajes færden den aften. En oplysning, som ikke tidligere har været fremme. Politiets opgave er at finde ud af, hvem der var sammen med den 14-årige pige, efter hun havde været inde på en tankstation i Næstved for at købe et taletidskort til sin mobiltelefon. Og de skal også finde ud af, hvem der slog Sonaje ihjel og smed hende i vandet her i Præstø i Havn, formentlig tidlig søndag morgen. Vi ved overhovedet ikke, hvem det er. Vi kan jo se, at det er en yngre kvinde, og alderen er meget svær faktisk at fastslå, men fra en 14 år måske op til i starten af 20'erne, vil vi vurdere hende til. Hun er meget svær at fastslå alderen på. Vi gør så det, at vi tager en kontakt til plejefamilien, plejemoren, og få hende til at komme ind på stationen. Jeg er ret fattet, da jeg kører derned, fordi det, jeg tror ikke, det er hende. Og det var hende. Jeg så et billede, og der var ingen tvivl. Det var Sonaje. Vi kunne se tydeligt på plejemoren. Hun er meget, meget påvirket af det. Og alene ud fra det, der er det også en bekræftelse på, at vi formentlig taler om Sonaje. Så i løbet af søndagen havde vi trummet et hold sammen på 7 mand. Jeg selv inklusiv, og vi stillede så i løbet af mandag formiddag. Hele vejen derind, der tænkte jeg, det er ikke hende. Jeg havde set et billede af hende. Men det var hende. Her på Abildhøjskolen, hvor Sonaje var elev, er det et stort chok for de andre børn, at en skolekammerat er blevet myrdet, og at de aldrig mere skal se hende igen, når klokken ringer ind. Eleverne samles til en højtidelighed og mindes Sonaje ved at synge en lille sang.
og især hendes klassekammerater, tager det meget tungt. Og efter højtideligheden, så sad de og bearbejdede og snakkede om, altså, hvad der skete, og hvem var Sonaya. Og så var det eleverne selv, der forestod, at det de allerhelst ville, det var at gå ned til havnen og lægge blomster for Sonaya på det sted, hvor hun blev fundet. Det var så det, de gjorde den dag. Hun var meget, meget nem at holde af. Hun gav utrolig meget kærlighed fra sig. Hun havde en humor. Hun kunne tviste. Hun var utrolig god til det danske sprog. Og hun kunne vende det danske sprog, og så kunne hun fuldstændig flække sammen med grin. Det er sjældent, man møder en, der kunne grine, sådan som hun kunne. Der er en verden til forskel på det liv, Sonayas familie havde i Irak, og det liv, familien får her i det idylliske Næstved. Sonaya har alle muligheder for at klare sig godt. Hun er sød, glad og begavet, og bliver hurtigt den mest danske i hele familien. Et forhold, der senere skal vise sig at give problemer. Politiet skal nu finde ud af, hvad der præcist er foregået. De skal stykke sammen, hvad Sonaya har lavet de sidste dage, og især de sidste timer af hendes liv. Hvem hun har talt med, hvem hun har været sammen med, og hvornår. Og de finder hurtigt ud af, at det kun er morderen, der præcis kan vide, hvad der er sket i de sidste timer, før hun bliver fundet død i Præstø i havn. Der er to tidspunkter, der er helt afgørende. Det er tidspunktet, hvor at offeret bliver fundet, Og så er det tidspunktet, hvor vedkommende sidst er set i live. Det er to helt afgørende tidspunkter. Og så stille og roligt for at arbejde sig ind på, hvad der sker i den mellemliggende tidspunkt. Familie, venner, bekendte, skolekammerater, plejefamilie, for at finde ud af, hvad hun foretaget sig i de sidste døgn op til. Hun er sammen med dem på sit værelse på Birkehegn 104, og der er hun fra fredag eftermiddag hen over natten. De overnatter på hendes værelse. De er sammen hele dagen på hendes værelse ude i haven. Og cirka kl. 19.30, der går de tre drenge. Der er hun altså alene tilbage på sit værelse. Hun er lidt ked af, at de går, men hun bliver tilbage. Hun vil ligge med dem. Kunne du mærke noget på Sona, at der var noget specielt ved hende den dag? Nej. Ikke sådan rigtigt, der var sådan, nej, hun var stille og rolig og sådan, men altså var der ikke så meget.
Billederne af Sonai og hendes far er de sidste billeder, der er optaget af Sonai, mens hun var i live. Kun 11 timer senere blev hun fundet død i Præstø i Havn i stort set det samme tøj. Billederne er optaget præcis kl. 22.31, lørdag den 9. februar i år. الساعة يعني حوال ما بعرف كان دنيا الليل الساعة مش عارف يعني 12 إلا ربع هيك حوال يعني طالع برا. Næste morgen klokken 09:25 der har vi så fiskeren der finder hende i Præstøhavn. Så vi har et tidsrum der mellem klokken 23:35 og så frem til klokken 09:25 næste morgen, hvor vi ikke ved hvad hun har foretaget sig. I Sonais hjem i Næstved er den umiddelbare idyl så småt ved at krakelere. I takt med, at hun bliver ældre og mere selvstændig, bliver hendes forældre også bekymrede for, hvordan hun lever livet, når hun ikke er hjemme. Sonai føler sig overvåget, og problemerne bliver større og større. Problemet var jo det kulturelle, at hun er blevet for dansk. Hun ville gerne ligne de piger, hun gik i klasse med. Hun var fri i sin tankegang. Hun var ikke præget af muslimske tankegang. Hun ville meget gerne have danske kammerater, og hun ville også gå klædt som en dansk pige. Og i øvrigt opførte hun sig også som en dansk pige. Og det er klart, at set ud fra et muslimsk synspunkt, så har hun været meget usædvanlig. Der er meget opsyn med hende. Der bliver ringet efter hende på skolen, at hun skal komme hjem nu. Og hun føler sig konstant overvåget. Og mister en del af den frihed, hun havde, da hun var yngre. Har det givet anledning til konflikter for hende? Jamen altså, vi ved jo, og det er jo... Det har jo ikke været nogen hemmelighed, at hun for 2 år siden var udsat for vold fra faren af, og hvor hun blev tvangsanbragt hos en plejefamilie i Rækkende syd for Præstø. وسألنا وبعدين صار شوية مشاكل بينه وبين سوناي ضربته بصراحة 3 مرات حوالي ضربته 3 أو 4 مرات ضربته ضربة حق عادي يعني ضرب ما كنت أضربه أقتله هذا بنتي وأنا أبوه لازم أربيه وهذا غلط صحيح أنا عارف يعني قالوا له هذا غلط أنت تضرب بنتك وهذه نعم وبعدين أخذوه من عندي الصناعي طلعوا برا البيت Man har haft Sonai boende i 2 år, så er man blevet utrolig glad for hende. Hun er savnet, ikke kun af mig, men selvfølgelig af hele vores familie. Og hun, som jeg sagde før, så hun var så nem at elske.
Og det gør, at der er utrolig mange, der savner hende. Så det er svært. Det er meget svært. Og så har vi selvfølgelig fået undersøgt havnen. Vi har haft dykkere til at gennemsøge hele havnen, for at se, om den skulle ligge på bunden der. Nu er det en havn, hvor der ikke er ret meget strøm, så vi må formode, at hvis den var røget i vandet sammen med hende der, så ville den ligge på bunden lige, hvor hun blev fundet. Men I fandt den ikke? Vi fandt den ikke. Hvis vi kigger på de få ting, vi havde omkring Sonar. Hun bliver fundet i havnen. Hun er iklædt delvist i hvert fald overtøj. Der var intet, der tydede på ved hendes påklædning, at der er nogen, der en gerningsmand har forsøgt at forøve en sædelighedsforbrydelse mod hende. Og så vi taler om et rovmor, jamen vi mangler jo stadig hendes taske og hendes mobiltelefon, så vi kan heller ikke helt udelukke det. Men et rovmor over for en 14-årig pige og for at tage hendes taske, det er en meget usædvanlig ting, så det er heller ikke så indlysende. Men vi kan ikke udelukke det. Så er der jalousimotivet. Jamen det er jo noget af det, som vi også har arbejdet meget med, fordi hun var jo som 14-årige piger er flest, altså som danske 14-årige piger er flest. Hun var meget udadvendt og havde en stor omgangskreds og havde haft mange kærester igennem det sidste par år. Altså som piger har kærester. Det er jo ikke et motiv, vi kender ret meget til i Danmark. Og det har vi selvfølgelig forsøgt at sætte os ind i. Er der noget, der tyder på det? Jamen altså, det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Det er helt klart, at vi jo allerede i starten af efterforskningen fik informationer om, at der lå en sag, der var 2 år gammel, hvor der havde været, hvor faren var blevet dømt for vold over for datteren. Det indgår der selvfølgelig i det. På politistationen i Vordingborg arbejder det lokale politi og rejseholdet nu intenst med at kortlægge Sonajs færden. Nu lægger de tekniske spor til de vidneforklaringer, de allerede har fået. Som alle andre teenager havde Sonaj en mobiltelefon med til denne her, og hun brugte den flittigt. Især til at sende små tekstbeskeder, de såkaldte sms'er. Det har givet politiet en ny og afgørende viden om hendes færden den sidste aften. Klokken 20:22, det kan vi se på hendes mobiltelefon, der er hun ude i et område, der ligger altså meget bredt omkring Holme Olstrup. Nord for Toksvær. Vi aner ikke, hvad hun har lavet derude. Vi ved ikke, hvordan hun er kommet derud. Altså, vi ved ikke, om hun er ude at besøge nogen. Vi kan bare se, hun har været derude.
Det nye er altså, at politiet nu ved, at Sonay ikke har været i Næstved hele aftenen, før hun blev myrdet. Vi ved med sikkerhed, at hun har været hjemme indtil kl. 19.30. En lille times tid senere, kl. 20.22, bliver hendes mobiltelefon registreret på en sendemast nordøst for Næstved. Det betyder, at Sonay har været i området omkring Holme Olstrup og Toksvær lørdag aften. Og hun har vel at mærke været der, før hun senere bliver filmet i det sydlige Næstved på Statoil-tanken sammen med sin far. De billeder bliver taget kl. 22.31. Politiet er meget interesseret i at høre fra folk, der har set Sonay i området omkring Holme Olstrup og Toksvær lørdag aften. Vi skal vide, hvad hun har foretaget sig, altså hvem har hun været sammen med hele aften. Og her har vi altså et mørkt punkt, vi ikke kan få oplyst, hvad hun har foretaget sig. Og det bryder vi os ikke om. Altså der kan ligge nogle ting, nogle elementer, som vi skal bruge til at stykke det sidste sammen. Og men lad mig tage kul asdiqai albet, lahad ma rohtu ala mahatat albenzin, kan sona mawjuda fil bet, hun ma tarkat albet. ما تركت البيت وبعدين احنا يعني رحنا سويا بنزين تاني يعني رحتوا على محطة البنزين اشتريتوا البطاقة الهاتفية ورجعتوا على البيت ما رحتوا اي محل ثاني لا ما رحنا من politiet kan altså se at Sonay har været nordøst for Næstved før faren kørte hende ned til Statoil tanken. Der laver hun en 3-4 opkald til ham, hvor hun spørger ham, om ikke de kommer over til hende igen. Og derfra ved vi, at så er hun altså på bopælen kl. 22.45. Hun ville spørge, hvad jeg skulle om søndagen, fordi hun gerne ville være sammen med mig. Men der kunne jeg så ikke. Og så skrev hun, at så måtte vi bare finde det med noget med en anden dag. Så. Jeg har det rigtig underligt. Men det er igen, fordi jeg kan ikke helt vende mig til, at hun er død. Altså, i mit hoved, der lever hun bare et eller andet sted, ikke her i Danmark. Det er sådan lidt skræmmende. Det næste, vi ved, det er kl. 23.35, der er hun aktiv på sin telefon. Altså hun sender en sms, hun taster direkte ind på sin telefon. Og det er faktisk det sidste tidspunkt, vi ved med rimelig sikkerhed, at der er hun i live. Et par minutter efter kl. 23.43, der modtager hun nogle sms'er, men hun svarer ikke på dem. Og så ved vi ikke mere. Der stopper det simpelthen. Det indikerer, at der er sket et eller andet. Enten så er hun nu i kontakt med gerningsmanden. Hun kan også være blevet pacificeret allerede på det tidspunkt. Det kan vi ikke udelukke. Men det indikerer, at der er sket et eller andet på det tidspunkt. Uden vi, som sagt, vi kan jo ikke sige med sikkerhed, at der er sket noget, men det kunne godt tyde på det. شو رايك بهالموضوع؟ شو رأي الشغل بيحكوا جرايد والناس شو يحكوا شو اعمل انا شو بقول لهم ليه باخذ مثلا انا بنتي لان عمره 14 سنه وانا مثل ما قلت لك انا ما بقتل بنتي لان عندي مره وعندي كمان اطفال اثنين
لو اقتل مثلا مثال اجيب لك لو اقتلت بنتي وعندي عائله كبير وما عندي احد ليه يعني ادمر عائلتي لحد مثلا حق على مود بنتي مثلا ادمر عائلتي كله على مود بنتي وكمان بنتي ازاي بقتله مش مثلا بنت خالتي او اي واحد هذا كلام يعني بيوجعني كثير Vi har jo oplevet i mange andre sager, at der er mennesker, der går rundt med en viden, som de ikke har lyst til at fortælle os. Måske fordi de frygter repressalier, eller måske de tror, at vi har de informationer i forvejen. Og der kan vi jo kun sige, at vi arbejder diskret, og hvis det er sådan, man ønsker at fremstå anonym, eller man ønsker at give dem på anden vis, så finder vi også ud af det. Vi vil bare have informationerne. Jeg håber på, at der er nogen, der må være nogen, der sidder inde med en viden eller en kendskab til et eller andet. Og Sunai fortjener, at hendes mor der bliver fundet. Politiet i Vordingborg tager gerne imod alle henvendelser, der kan hjælpe med at kortlægge Sunais færden på hendes sidste aften. Krimizonen er tilbage igen om 14 dage, torsdag den 9. maj kl. 20:35 på gensyn.